Så det er det, man kalder for en hustler. Han. Yo, what's up, Team Denk, a.k.a. Team Bronuts. Velkommen til deres video, deres kanal. Jeg håber, I er fresh. Jeg ved, I er fresh. Lige så fresh, som jeg er. Fordi at... jeg stopper lige musikken, så vi ikke bliver copyrighted. Fordi at... okay, nu står der kun 3 grader, ikke? Men jeg kan stadig gå i hoodie og bare et par bukser her. Det bliver selvfølgelig varmere, fordi klokken den er kun 07:50. Det er mandag morgen. Den... bom, bom, bom. 22. februar. Og vi skal ud og spille paddle. Paddle tennis. Jeg blev helt vild med paddle. Jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt. Jeg var ikke så meget til det i starten. Ikke fordi jeg havde prøvet det, men jeg var sådan... hvorfor spiller alle det? Er det så fedt? Bla bla bla. Men det viser sig faktisk, at det er rigtig, rigtig fedt. Det er ret grineren. Fordi at for det første, det er motion. For det andet, det er sjovt. For det tredje, du forbrænder en masse calories. For det fjerde, bum, så er der gået en time. Hvis man kan sige på den måde. Men I ved det. Efter paddle tennis, så skal vi til møder og holde møder igen i dag. Og noget andet spændende, vi skal ud og kigge på køkken. Jeg ved godt, vi har været ud og kigge på køkken med huset. Men der er et andet firma, som har skrevet i forhold til, at de vil rigtig gerne give os et tilbud. Så det siger vi ikke nej til. Der, hvor man kan spare Maserati, der skal vi hen selvfølgelig, når kvaliteten også skal matche det, vi gerne vil have. Hvis man kan sige på den måde, igen, husprojektet er stort, så der, hvor vi kan spare penge, der vil vi gerne spare penge. Og hvis vi kan spare 10.000 ved at få nogle af det samme her, så vil vi gerne gøre det, fordi at det er 10.000, vi kan bruge på noget andet. Så igen, regel nummer 1, venner. Når I skal ud og hente tilbud, for eksempel til jeres hus, fra forskellige steder, så lad være med at tage det første og det bedste. Tag for før dit tilbud, og så sige, jamen vi har fået det her tilbud, men de her varer og sådan noget, der kan I gøre det til. Bum, så laver de et tilbud, måske til samme pris, men nogle bedre varer, eller de samme varer lidt billigere, eller noget helt andet. Så derfor aldrig tage det første og bedste, altid spil dem op mod hinanden, i forhold til, at når I har indhentet et tilbud. Fordi i sidste ende vil de tjene penge, det er det, de lever af, men hvor I kan få et godt tilbud, det skal I lige ud og snuse jer frem til. Så det er det, Sara og jeg, vi skal gøre nu her. Ellers, det var faktisk ikke... spørg mig lige, hvor vi er på vej hen. Hvor er vi på vej hen? Vi er ude på vej ud for at kigge efter nyt køkken, som vi satte her igen. Ja? Hvorfor har du strømper i din... Ja, bare giv mig skyden. Som... gængel af med dig. Som sagt, vi er ude for at hente tilbud ind til køkken. Ja, men ja. Kender I det der med, at man rigtig gerne vil sige noget, men man får ikke lov til at sige det? Fordi at der er nogen, der gerne vil have tv-tid. Hvad skal du skal? Det er fordi, jeg har fået noget mega sejt. Ja, og må se. Wow. Det er sej, hva'? Det er ligesom dem, du har. Hvor der har du dem på nu? Nej, jeg har dem faktisk på dem. Hvor der står Bronut, så har jeg bare... det er jo totalt inde lige nu. Kør bare lige det. Og have sådan noget der. Hvorfor hænger de strøm der? Så jeg har sagt, det er din. Ja. Nå, hør. Som sagt, vi er på vej ud for at kigge på køkken igen. Ud og hente en masse tilbud. Det er det vigtigste. Lad være med at tage det første og det bedste, hvis man kan sige på den måde. På grund af, at I kan 100% spille virksomheder op mod hinanden, når I får et tilbud. Det er vigtigt, fordi i sidste ende skal det også være godt for jer derude. Så det gælder faktisk med mange andre ting. Specielt større ting som køkken for eksempel. Eller få maling væk, eller få en elektriker ud, eller få sat nye vinduer i, whatever. Altid ud og hente nogle tilbud. Spil dem op mod hinanden. Sige, prøv, jeg kan få det her. Der. Så vil jeg altid komme med et modsvar. Jamen, også det bedre kvalitet. Det er sjovt. Det siger alle sammen. Nej, du skal bare tage det, som du kan mærke, der er god kvalitet. Det du som, selv føler for. Det, du selv føler for. Fordi... nå, bare snak, skal jeg. Jeg skal bare sige, at der er ikke nogen, der siger, at det altid er det første, der er det bedste. Ja, så det er vigtigt. Det er et godt råd for os til jer derude, på grund af, at i sidste ende skal folk jo tjene penge. Det er det, de gerne vil. Så, med mindre at det er ens onkels, tantes, fars, søster, et eller andet i familiemedlem, så skal I nok regne med, at I skal ud og fiske efter nogle gode priser. Okay, skat. Hvor er vi henne nu? Vi er i en Lisa. De har lige fået at vide, at de skal have nogle flotte køkkener at se. Ja. Så prøv lige at se her. Så har de altså sådan en kæmpe, lækkert tassel. Ja. Hvad kalder man det? Hvor? Kæmpe til selv, hvor med vand, og så står der jo lige et mere salgsprodukt her, de lige kan vise frem, hvordan man... ja. Og en lille kaffemaskine ved siden. Ja, den der, det er den, vi de har ude ved TV3 også. Vil du have noget vand, skal? Nej, lad os tak. Det er den der, I alle sammen har anbefalt, vi skal have sådan en kurker. Kurker? Hvordan udtaler man? Kurker. Den kan lidt varmt vand og det hele. Er den egentlig, er den så langsom? Ja, når det er det der filtrerede kolde vand. Så... hvad synes du, skat? Virkelig, virkelig flot. Hvad siger I, venner? Go eller no go? Det var sådan en, hvor man bare lige kunne gøre sådan her med nu. Sik. Det var sgu da smart. Anden pæk med.
Okay, prøv at høre her. Det er klart. Det er som om det her over, det altid har sådan vores sugetiltrækningskraft. Ja, altså jeg har til dags dato altid sagt, at grønt det er min yndlingsfarve. Og tyrker han har altid været sådan lidt med mig og mine mørke farver og grønne. Men jeg har i hvert fald... Det er mere, når det er skabsfarven, der er grøn. For eksempel den, du viste. Ja, okay. Men nu synes du i hvert fald, det er fedt. Jeg synes, det er mega fedt. Ja. Helt vildt meget. Og så er det sorte. Ja. Altså, så kan jeg godt gå med til den mørke, hvis det er på den der måde. Men prøv lige at tjekke, hvor lækkert det ser. Helt ærligt. Et hemmeligt rum her, vent lige. Skal du med ind og zigzag? Lad os lige se her. Det er fandme smart. Gå lige ind her. Bum. Det er sådan en madrum. Ja. Er alt det vin, du drikker, skat? Ja. Hvad skal du? Kæft, det er smart. Det er fandme smart. Ærligt. Ja, det er sgu meget smart. Plads til dig, mig og Aske. Her er udstillingsmodel, skat. Det er en udstillingsmodel. Kæmpe køkken. Det er virkelig stort. Men jeg tror ikke, du er vild med det her, skat. Det er ikke, for eksempel. Det ligner sådan en rigtig rimers køkken, det her. Ja. Så er rigtig... Ikke endnu. En skøn dag. Men jeg kan godt lide selve køkkenet. Altså sådan det der... Størrelsen. Den måde. Der skulle være den ø. Men du kan høre, hvad du siger, at I vil lukke den der dør der. Ja. Men man kunne jo også åbne op. Hvad rum ligger der ved siden af? Hvad hedder den? Den bryggers. Ja, ej, entréen. Okay. Og der er en trappe på den anden side, så man kan lukke ned. Tak. Prøv at se her. Det er smart, det her. Så kommer jeg over ved skabet. Ja, men den her trappe, kan man så pille den af? Yes. Nå, jeg troede, det var sådan en, man bare slicede. Ja, det er det smart, det her. Men det er, hvis man har højt til loftet, ikke? Jo, ja. Det har vi jo ikke. Masser af skabs. Der er ikke så højt til loftet, ikke? Det men det er flot. Kan man få det? Okay. Er det tv? Sindssygt. Hvad siger du, skat? Hvor der kommer tv i fjernsyn? Vores fjernsyn kan ikke komme derned. Det har været 32 tommer, der kan være det, ja, der, tror jeg. Ja, bygget på mål, så det kan godt... Nå, okay. Det kan godt skære kassen lidt større. Ja. Fordi det er fjernsyn, du har købt derhjemme. Ja, det passer med. Jamen, det skal ikke være for stort, når man sidder... Nej, ikke der. Her er det kraftigt med smart, det der. Hvem er det der nede i kælderen? Vi har nede i kælderen, vi skal bygge en helt rum i der noget. Ja. Der skal vi også få noget løsning. Godt nok flot, det der. Der kommer rum ind herinde til... Længere. Lige sådan en safety box. Yes. Det er sådan noget der, jeg synes, det simpelthen er så flot. Men jeg kan virkelig godt lide det der. Ja, det eneste, fordi det der, det er klart også min favorit, men man skal også huske på, så skal det skabe altid der rydde lidt. Ja. Jeg ved ikke, hvordan I er, men kaster mit ting. Ja, det gør jeg nemlig. Yes. Det er også derfor, vi skal have et stort walk-in, fordi... Ja. Så skal jeg til at være model, hva? Ja, og så... Men det er sgu da smart. Ja, og så prøve at åbne. Ja, så det her, det er rigtig bossy, og så skal man have sådan en i midten også. Jeg synes, du skal. Det er også flot. Ja, det er det. Men det er meget mørkt herinde, men det er bare spots. Det kan man da få løs. Ja. Okay, jeg er ikke i tvivl, det er det grå her. Prøv lige at se. Her, det er flot det her, ja, skat. Det her er flot. Det er det her, vi sådan lige lidt fisker efter nu. Ja. Den her stil. Det er fordi, vi blev lidt anbefalet, og det er også det, vi lidt havde i tankerne. At have et mørkt køkken, det kan godt blive fortrængt, fordi vores rum er ikke så stort igen. Det er måske på størrelse med det her. Hvis man tager shuk, og så kan det godt blive for tungt med mørk. Så derfor overvejer vi lidt, om vi skal gå over i det her lysere værk her. På at være mega blære. Bruge din vaskemænd. Ja, lige præcis. Det er ret genialt. Ja. Hør, hvad siger I, venner? Hjælp os lige. Synes I, vi skal have sådan en stor vask her? Eller er det unødvendigt? Lad os lige høre jer. I er så gode nede i kommentarfeltet. Så de her guldgreb, ikke også? Til det andet der. Jo, 100% guldgreb. Ja. Kunne det være blære at have sådan en pejs også? Det går fedt. Lad os lige se her. Og hvad med bordpladen? Nu er den dyre laminat, den nødre dyre laminat. Den her? Men Hey, vi diskuterer lige her, Sara og jeg. Hvorfor findes der ikke så mange shortfilm, ligesom sådan Bad Boys og... Hvad er der mere? White Chicks. White Chicks og sådan noget. Altså, kom lige med nogle gode film ned i kommentarfeltet. Altså, hvis der er shortfilm, så kan du sætte med kun de der gamle. Ja, de gamle fra... Der er ikke noget nyere. De havde lige lavet en enkelt Halloween-film med ham der Adam Sandler. Den var kraftedet med skrald, mand. Fuld skrald. Hør, inden vi runder vloggen af i dag, så tager vi lige nogle spørgerunde spørgsmål. Yay! Tjokker. Hør, altid. Prøv at høre, denkespørgsmål.com, linket er i beskrivelsen. Så gælder tilbuddet snart ikke mere. Det er til og med søndag. YouTube, så får du 20% på hele din ordre. Prøv lige at tjekke, hvor bladet det er. Vi er en ægte del af familien. Prøv den her lækre Be Different hoodie. Og der er også en i grøn, sådan limegrøn. Så gå derind og vis en masse kærlighed. Men...
Det skal handle om et par spørgsmål. Et par rigtig gode spørgsmål i dag. I er godt med i dag lige, Peter. Jeg går ind og læser dem her. Jens Jensen skriver her rigtig mange spørgsmål, hvilket er mega nice. Tak fordi, at du viste så meget interesse, Jens Jensen. Han skriver, jeg kan ikke læse alle dine spørgsmål, beklager, men det er fedt, du skriver en masse spørgsmål, fordi at jeg læser dem løbende. Han skriver et meget relevant spørgsmål ind til Bronuts. Har du set, der kom den Bronuts UK Instagram-profil? Er I på vej til udlandet? Nej, vi er ikke på vej til udlandet endnu. Vores mission og vision, det er at overtage hele Danmark med plus 30 forretninger. Og ja, der er en Instagram-profil, Bronuts UK, som har eksisteret siden oktober eller sådan noget, mega lang tid. Men vedkommende har vi været i dialog med. Det sjove er, at vi prøvede at søge trademark i UK, men vi blev blindt afvist, fordi at i UK, der betegnes en Bronuts som en donut og en brownie, fordi det er åbenbart en ting dog. Så det kunne vi ikke få. Så går der lige nøjagtigt et par måneder, og så ser vi, at Bronuts er i UK, og det har fået trademark, hvilket er rigtig træls, fordi vi søgte en trademark, vi blev gjort til jorden, og det koster os 14.000 ud af vinduet, eller sådan noget, 10 eller 14.000, det koster dig at få sådan en trademark, og når du bliver afvist, så er der ikke noget at gøre, så er det bare ærgerligt bævligt. Men den person er faktisk en udlandsperson, jeg tror, han var tyrk, og jeg tror, hvis det var der, vi har haft dialog med ham. Han har købt trademark, og det ser ikke ud til, at han har intention om at åbne derovre, så det er det, man kalder for en hustler. Han håber på, at vi en dag kommer til UK, så vi kan købe trademarket af ham. Det er faktisk ulovligt, den måde, man gør det på. Men der er ikke noget at gøre ved det. Men lige nu, der skal vi til UK. Men vi ser, at vi har nogle advokater på sagen omkring, hvordan og hvorledes. Fordi at hans logo er bare vores logo. Uden den her O'et. Det er bare ikke den her, som I kan se. Det er bare en almindelig donuts. Men skriften, fonten og det hele farven er fuldstændig man til. Men sådan er livet nu engang. Vi vidste, det ville komme, og det kom, og sådan er det jo. Men heldigvis har vi hele Skandinavien, Tyskland og så videre. Så det er status lige nu på vores trademark. Anyway, det er faktisk et fint spørgsmål, men altså, vi er ikke urolige overhovedet på nogen måde. Pust ud, pust ud. Så hopper jeg videre på Instagram, fordi at, lad os lige tage noget Instagram. Jeg lavede en Instagram spørger rundt os. Så vi tager nogle spørgsmål derfra også. Hey, hvad er I mest til, hvidt eller sort gulv, vi diskuterer lige? Og så når vi ser gulv, så mener vi sådan noget gulv der. Lad os høre det ned i kommentarfeltet. Jeg er mest til hvidt. Malte Fink skriver, hvilke maskiner har du købt til dit eget fitnesscenter? Og ved du hvad, Malte? Det får I svar på, når det er, jeg får varerne hjem. Og jeg går i gang med ombygning til mit lille gym i huset. Det bliver blært. Du er bare glad for det lille gym, hva'? Ja, fuldstændig. Jeg tror også, at Arthur, han skal have sådan en lille en, han kan stå derude med, og så kan han løfte sin bagpoter. Så jeg står der med en kaninkat på, så jeg står der med at høre musik sammen med dig. Så lad os tage den her. Danis Faljit underscore 10 skriver, hvis du ikke var blevet ramt af skader andet, hvordan tror du, dit fodbold vil være nu? Jeg vil ved med, at jeg nok var nået en lille bitte smule længere, men jeg vil ikke give skaderne skylden, fordi at jeg er 100% selv, udenom at jeg ikke er nået videre. Fordi jeg har altid haft en god mentalitet, altid haft en god psyke, altid i forhold til, når det galt om at tro på sig selv osv. Men dengang jeg var yngre, omkring slut teenageårene, det vil sige 18-19 år, der fik jeg en kosmosskade, og så skete der lige pludselig noget med mig. Boom, min verden den meldte om. Kort sagt, jeg mistede fuldstændig lysten fra den ene dag til den anden, eller ikke fra den ene dag til den anden, men fra den ene skade til den anden skade, eller fra den ene skade og så efter, så mistede jeg lysten, fordi, okay, det er måske lidt løgn, det jeg siger, min syge mentalitet, den var lige så god, som den er nu, hvis man kan sige på den måde, fordi dengang, der var det sådan, efter min kosmosskade, så spillede jeg stadig fodbold, så fik jeg ikke forlænget min kontrakt i AC Horsens, hvilket jeg var rigtig træt af. Jeg tror, jeg græd en hel uge efter, at jeg fik at vide, at jeg ikke fik forlænget min kontrakt. Fordi det var det eneste, jeg kendte til. Fodbold, træne, sove, spise, skide. Det var det, jeg kendte til hele mit liv fra min ungdomsår og så frem til skaden der. Så da jeg begyndte at kunne spille igen, så startede jeg noget, der hed Skovbakken. Det hedder VSK den dag i dag. Der spillede vi anden division, og jeg blev fast mand som 19-årig på anden divisions hold. Og dengang, der gik jeg rundt og tænkte sådan, hold kæft mand, hvad laver jeg på sådan en lav række her? Spiller med sådan nogle mennesker her, der er midt 20'erne, snart 30 og sådan noget, spiller og går her og spiller på et latterligt anden divisionsniveau. Tænk, at jeg som 19-årig fast mand, stadig havde en god fremtid inden for fodbold, hvis jeg blev ved, gik og tænkte sådan der. Fordi at jeg var vant til at spille på et højere niveau, og fordi det var det, jeg hele tiden drømte om, og man blev psyket af medierne, som hele tiden skrev, specielt dengang følte jeg i hvert fald,
at den her 18-årige talent, den her 17-årige talent spiller i Chelsea, United, Bayern München og så videre, så man bliver sådan helt shit, det er for sent nu. Jeg er 19 år, jeg blev mega gammel, og det var bare sådan, man tænkte bare, løbet er kørt-agtigt. Men hvis jeg kunne give mig selv et godt råd dengang, så vil jeg sige til mig selv, at jeg skulle tage mig sammen. Det er aldrig for sent. Det er ikke for sent som hverken som 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 år, der går stadig noget. Der findes historier, hvor du ser en 25-årig, der har spillet i Serie 2, lige pludselig kommer op og spiller Superliga, eller kommer videre til udlagt, eller Jamie Vardy, der spillede i 2012, eller i 2012, der arbejdede han på et lager, og prøv at se ham nu, 8 år efter, som hun Premier League og var topscorer, og det ene af det, eller jeg ved ikke, om han har været topscorer i Premier League, men han har været topscorer for Leicester. Crazy historie, der kommer frem. Så mit råd til dig derude, som virkelig tror på sig selv, men som sin omgivelse, der bliver ved med at påvirke en i, at det kommer ikke til at ske, han er nu også noget langt, hun er nu også noget længere end mig, og man burde være blevet til noget for 3 år siden osv., det er aldrig for sent. Du skal bare blive ved med at kæmpe, du skal bare blive ved med at tro på dig selv, lige pludselig plask, så skal det nok lykkes. Men det vigtigste er, at du har hjerte med, du har passion med, du bliver ved med at kæmpe, lige meget hvad folk andre siger, fordi folk vil se dig gøre det godt, men de vil ikke se dig gøre det bedre end dem selv. Så selvom det virker til, at de prøver at hjælpe dig, så inderst inden, så prøver de at påvirke dig til at ikke at nå at få succes, hvis de ikke har selv succes. Jeg har set det 100 gange før. Jeg ved, det sker. Jeg ved, hvordan folk de tænker. Fordi at det er sådan verden, den er skruet sammen. Desværre, det er meget få mennesker, der virkelig vil dig det bedste. Så til dig derude, tro på dig selv, giv den gas, det er det hele brandet, Denki står for, Denki Sport, I ved det, prøv at høre, vi er en stor familie sammen, vi hjælper hinanden, vi vil det bedste for hinanden, ikke ligesom alle andre, som kun tænker på sig selv, jeg hæpper på jer, I hæpper på mig, for ellers vil I ikke være på den her kanal, og så er der kun én ting at sige, like, subscribe til den bedste YouTube familiekanal her på YouTube, jeg elsker alle sammen, vi ses.